er vi ude og fange karper med majs. Mhm. Skal vi se dig kaste ud? Ja. Det er lige så stille. Og så lige så stille. Så lægger du bare lidt. Det er faktisk godt, at jeg kunne kaste så langt ud. Det er godt. Ja. Yes! Fisk første! Fisk! Ej, den ser støj ud. Far, på vores første sø har vi fanget en fisk! Ej, hvor sejt. Jeg blev bange der. Shit. Skal den sættes ud igen? Det er fin kaffe, det der. Der holder du fisken. Skal jeg kaste ud for? Nej! Og ikke kaste så langt. Prøv at kaste derover mod træer. Stille. Der er fisk over. Okay, lige så stille. Lige så stille. Slow motion. Kast. Flot storm. Og så slår du bøjlen over. Godt. Og så venter du. Så, nej, helt ned i vandet med den. Bap. Nu har jeg fanget 2 gange. Den er stor. Jeg kan finde ud. Ja. Har det godt, du? Lige hvad med? Lad være. Der må nogen få dig fri. Vil du dø, eller hvad? Far, du må lige komme og hjælpe. Den der. Kaster den i. Nej, du kaster. Jeg fanger en op. Har du? Må jeg tage den ud igen? Selv? Jeg ved sgu ikke, om jeg Skal jeg hente kro eller tang? Ja, det skal du, fordi ellers dør den. Den sidder helt hernede. Ja. Kys den, så giver det godt lykke. Hvad? Kys den, så giver det godt lykke. Nej. Det er rigtigt. Hvad siger ni? Ej, det er godt. Kronen sidder hele døgnet. Ja, og majsen sidder hele døgnet. Man kan godt se majsen. Bare det er godt nok synd for den. Ja, men det er sådan en fiskelider. Vil du sætte den ned igen? Ja. Jeg holder fiskestangen. Hold godt ved den. Tommy. Skynd dig at den. Den gik selv ud. Du skal ikke blive bange for den.